var så lang. Så nu skriver vi en sang. Drengene brokkede sig, for værelset var varmt. Tyskerne lavede alt for meget larm. Pas på kørestolen kommer. Lorentzen flyver forbi. Hold fast på jeres lommer. Der sker alt for meget tyveri. Vi så Eiffeltårnet på Mount Everest. Sugar Mommy, hun var den bedste. Charlotte skulle Prags vise, men vi vil hellere ud at spise. Pas på kørestolen kommer. Lorentzen flyver forbi. Hold fast på jeres lommer. Der sker alt for meget tyveri. Vi tog os så mange tog. Du kan se det Hippolytas vlog ved Franz Kafka. Vi står og venter, men vi vil hellere i shoppingcenter. Fra tårnet til vlogs og shopping i lag. Det var en vild, men god tur til Prag. Pas på kørestolen kommer. Lorentzen